Så er der sket lidt igen. Kassen her er blevet samlet helt færdig nu med hjørnerne og sådan noget. Og nu har jeg så lagt de her brædder op, fordi at, nu er jeg ved at lægge an til at skal sætte bunden fast. Men igen så er der sådan nogle små hurdler, man kan komme i her, hvis man ikke tænker sig om. Og lige før der var jeg faktisk ved at dumme mig lidt, og det er så også derfor, jeg laver det her filmklip nu. Og igen så bliver det nærbilledet af, fordi nu kan jeg lige vise, hvad det er, at man skal passe på her. Fordi nu er jeg så gået i gang med at mærke op til alle de der mange huller, som jeg skal have boret i de her brædder her, fordi at jeg synes, det er så dejligt. Og igen så, nu kan man lige se de alle de her store sømmehuller, som jeg har fået her, som ikke lige ser så skide genialt ud. Men det var så fordi, at man havde lyst til at spare lidt på træet. Fordi at dem, som er brugt til siderne, de er nøjagtigt det samme som dem her. Og der rykker jeg så hele møget et stykke, sådan at de her huller, som så er her, de gemmer sig faktisk inde bag ved dem her nu. Og det kunne jeg så godt have gjort ved dem her også. Og jeg har faktisk egentlig lidt fortrudt, at jeg ikke har gjort det. Men nu er det for sent. Men det er noget andet. Fordi nu har jeg så mærket op til alle de her huller. Og her på midten, der skal sidde sådan en pind her. For ligesom at holde lidt på det hele, fordi at det er lidt nogle lange brædder. Og også fordi jeg synes, det ser lidt smart ud her. Sådan lidt. Men mest fordi, at de her brædder, de kan godt komme til at give sig lidt, så sætter jeg sådan en her på. Og der skal skruen så skrues i inden for bagsiden af. Og der var jeg så lige ved at gøre det, som jeg har gjort så mange gange før med at få placeret nogle huller, og ikke mindst nogle skruer et mærkeligt sted, fordi at jeg var så ved at mærke op her. Og så er mit foretrukne mål, når jeg sætter skruer i sådan nogle brædder her, 15 mm inden for kanten af, så borer man et hul, og så sætter man skruen i der. Og jeg havde mærket op til det her, men så kom jeg lige til at se, at den skulle jeg altså lige have flyttet 5 mm, fordi at vi har ligesom et bræt, der sidder her nedenunder. Og nu hvis at jeg skulle skrue en skrue i på 15 mm, så bliver lige nok det pas med, det var i kanten af det der bræt, fordi de er sådan cirka 15-16 mm brede. Nu har jeg rykket den 5 mm længere ind, så kan det lige nok det være der. Og det er egentlig mærkeligt, at jeg gjorde det, fordi at jeg havde flyttet den 20 mm ind her i enden, fordi at for nogle dage siden, der satte jeg dem her på. Og der sidder jeg nemlig lige nok i en skrue på 15 mm herinde bagved, så den bliver jeg nødt til at rykke, fordi ellers så rammer jeg lige ned oven i skallen på den, som sidder inde bagved. Og det var sådan set kun det går ud på i dag. Det var sådan en lille hurtigklip i dag, men det har jeg så også fundet af nogle gange, at der er nogen, der synes, det er sjovt at se nogle kortklip i stedet for nogle lange, så falder man hurtigt fra, og det var det.